Okay. Ella har lige sat tungespidsen på den her Nakajolakia, en rød Nakajolakia. Og det er verdens stærkeste tigger. Nej, det er det faktisk ikke. Er det ikke? Undskyld, jeg snyder, eller fortæller det, men det er det ikke. Men den er blandt de stærkeste. Og nu skal jeg spise hele det her stykke. Det bliver ret vildt. Ej, det sviger i min og på min tunge. Synes du virkelig, det smager godt? Ja, det er bare ret stærkt. Det føles vildt. Det brænder. Det brænder. Det bliver ikke vildere, eller du bare stop. Ja. Jeg stopper.